Velkommen indenfor. Jeg var spændt på, hvor jeg skulle bo henne, og hvor mange jeg skulle bo med, og hvilke sådan typer jeg skulle bo med. Man har den her følelse med, at alle bare snakker med alle, og du bare ikke snakker med nogen, men alle går rundt med den her følelse, tror jeg. Roomien burde være sådan en grundsten, sådan en form for person, du sådan, det er den første, du snakker med, og sådan, det er ligesom der, det starter, så det skal man bare ture springe ud i. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var nervøs, men jeg tror, jeg var nervøs for, at det var nogen, der ikke mindede så meget om mig, eller at de ville have nogle underlige vaner, eller at de ikke ville kunne lide mig, eller der ville være et eller andet drama, eller sådan noget. I skal bare kunne snakke godt sammen og snakke om de her ting, der er vigtige for jer på værelset, og det gør man ved at først snakke om, hvor godt hvilket vejr vi har i dag, og hvilke linjefag man har. Det er det, der ligesom starter snakken. Hvordan er det så at bo så tæt sammen med folk, man ikke rigtig kender? Altså, man har jo lidt sit eget space, som er ens seng og sådan noget. Men det er jo selvfølgelig lidt anderledes, når man ligesom ikke har et lukket rum selv og sådan noget. Jeg synes, i starten var det nok lidt svært nogle gange, fordi at man godt lige kunne have lyst til at have noget tid alene. Altså, vi plejer jo altid at starte med værelsesværdierne, hvor man skal snakke sammen med værelseskammeraterne om, hvad det er, der skal til. Der føler jeg, en af de ting, der er vigtigt at blive enige om, det er, at man ligesom... Vi skal have plads til hinanden. Men så måske også lige at kommunikere med sine roomies, hvis der er et eller andet, man synes er lidt træls, eller et eller andet, man synes, der går ind på, eller et eller andet, så lige sige, at hey, det er ikke så fedt, hvis I sådan altid sidder i min seng, eller et eller andet. Vi har jo forskellige behov inde på værelset for, hvad vi mener skal til for at skabe et godt værelse og et godt roomie-forhold. Og komme overens med, hvad det er, sådan ligesom få blandet dem sammen og få skabt det bedste værelse, er jo helt klart en stor udfordring. Og det er de emner, der er svære at snakke om. Det er ligesom, man gider jo ikke at være ham der siger, nej, du må ikke have venner inde på værelset, og nej, vi skal ikke høre høj musik i stilletid, men det er man jo også nødt til. For at det kommer til at fungere for jer begge. Er det ikke svært at sige til nogen, hvis der er noget, der ikke er så fedt? Jo, det kan det sagtens være. Jeg tror bare, at det handler om at, ligesom at tage mod til sig at gøre det, i stedet for, at man skal gå rundt og have det dårligt over det, eller sådan, at man bliver mere irriteret, fordi at det ender altid dårligt, hvis man ikke siger det, på grund af, at så bliver man bare meget irriteret på sin roomie, men ens roomie ved jo ikke, hvorfor. Yes. Det er en, der ofte har venner inde på værelset og sådan noget, så kan det jo godt være svært, det er også svært at sige, utrolig akavet at skulle sige, hey, gider I lige at gå et andet sted hen? Har du fået noget at vide fra nogle af dine roomies? Jeg har en tendens til at rode lidt meget nogle gange, og så, var det, så kom jeg på et værelse, hvor at, der var ret rent tit, og så var jeg jo lidt tvunget til at rode op. Hvad er det bedste ved at have roomies? I den ideelle verden skulle det jo være en, du altid kan snakke med, og en, som du føler dig tryg ved. Og det er selvfølgelig op til en selv, hvilket forhold man vil have med sin roomie, men jeg føler, det er sundt at have et på talefod forhold, hvor man kan snakke om tingene. Så det er ligesom på en måde din bedste ven, uden at det behøver at være din bedste ven. Man bliver jo lidt mere tætte med sin roomies, når det er, at man bor sammen. Altså, der er jo nogle ting, som man... Altså, man kender dem på en anden måde, end hvis man bare var venner. Men samtidig behøver din roomie heller ikke at være den, du hænger ud med hele tiden ude for værelset. Det er ham eller hende, som du er godt, føler dig godt tilpas med på værelset, og I skal ligesom kunne forstå hinanden og være jer selv der. Fordi ellers så kommer det ikke til at fungere, så kommer man ikke til at kunne slappe af på værelset. Altså, når det er lidt mere privat, for eksempel, fordi at, altså, det er jo ikke, man skifter jo ikke tøj med sine, hvad hedder det, veninder altid, og man børster jo ikke tænder med dem, og man, ja, tager ikke make-up af om aftenen med dem altid, og sådan noget. Så det er bare sådan lidt, at det er lidt der, hvor man også er måske lidt mere sårbar i forhold til hverdagen. Der er man sammen med nogen. Stilletid er altid et rigtig godt tidspunkt, hvor man lige har en times tid til bare lige at
slappe helt af. Der er vi bare os selv. Det er ikke fordi, vi snakker så meget der. Og det er selvfølgelig, det må man jo selv om inde på værelset. Om man er sådan nogen, der snakker meget sammen, eller laver noget sammen i stilletid. Men jeg tror ofte, jeg har behov for i stilletid, det er den her time her, hvor jeg bare ligesom kan lave ingenting. Ved man går ikke glip af noget ude for værelset, men samtidig så, altså, så man har det her tid, hvor man bare kan være sig selv. Hvad vil du tænke, der ville være vigtigt for at få det godt på værelset? At man har en positiv indstilling, og at man, og at man giver andre en chance. Altså selvom at de måske ikke ligner en selv, eller måske har nogle underlige vaner, synes man. At man så ikke dømmer dem på det. Og sådan, altså, det er træls at bo på et værelse, hvor man hele tiden er efter hinanden på alt muligt. Så for eksempel, hvis at det ikke er nogen, du plejer at hænge ud med, så stadig prøv at snakke med dem, eller prøv at, altså bare prøv at være så åben som muligt. Altså ja, du føler dig pisse pinligt berørt, og du føler bare, at din roomie hader dig, eller sådan et eller andet, men det gør de ikke. Få snakken i gang, så akavet som det virker, så har din roomie det også sådan, ligger sikkert også og tænker, ej, hvordan får jeg den her samtale kørende? Så bare altså snak om det, fordi når I begynder at snakke bedre sammen, så bliver det også meget nemmere at snakke om, hvad I føler er nødvendigt på værelset. Ikke være bange for, sådan, hvilke typer det er, man skal bo sammen med. Fordi at tit så har jeg oplevet, at man klinger egentlig ret godt, selvom at man ikke sådan, ligner hinanden. Også at man altid hjælper til for eksempel med rengøring og sådan noget. Det er i hvert fald en stor del af det, hvis man ikke vil have ens roomies irriteret på en.